kraftedeme i år. Jeg har ikke kørt derinde. Jeg er lige kommet. Hallo? Jeg har ikke kørt. Hvad jeg siger. Nu hører du, hvad jeg siger. Okay? Jeg har ikke kørt derinde. Du hører, hvad jeg siger nu. Ja, hvad så? I kører og laver bundgas ind på et plejehjem. Det har jeg ikke gjort. Gamle mennesker, der bliver bange, fordi I ligger og kører som nogle fucking idioter. I stopper bare nu. Kan du Jeg har ikke fucking gjort fatte noget. det? Jeg har ikke kørt derinde. Kan du fucking fatte det? Ja. Og du siger det også til dine fucking små tabervenner, Ja. at de tager sammen nu. For at få dækket af. Koster så stor og stærk mand. Hold din kæft. Jeg skal lige se her, hvorhenne man kan tage den. Igen. Skal jeg løfte den igen, eller hvad? Ja, prøv lige at løfte. Kom nu for helvede! Det kan ikke gå i hak. Det er jo en mindre en for helvede. Det sidder der på. Og så banker vi den her i. Det er så man gør det for. Det må du leve med. Så. Au for helvede, August! Du flyttede din hånd. Satan, må jo. Det er fandme ikke meget skyld, du flyttede din hånd. Lille, stille og roligt. Ja. Ikke så meget speeder. Min boller. Der var han. Der var han. Jeg synes, det er fint, at de kører, men... Det er lidt Brian-agtigt. Sorry, guys. Ej, det er fint nok, hvis drenge er lidt diskret om det. Jeg synes bare sådan noget tunet knaller og sådan noget. Det fliser lidt over i livsstil. Det mener jeg ikke tunet. Sådan, Mathias! Du kører vegan om røven. Jeg kører til han. Altså, jeg er den eneste, der skal på arbejde i morgen. Ja, du lige. Nej, du er her, Valdemar. Jeg skal også. Okay. Jeg skal om aftenen, nu kører du dig. Hej, Frank. Jeg skal bare sove længe. Det er Mathias, der ikke vil arbejde. Altså Valdemar, synes du de er lidt søde, de der piger? Hvad? Synes du de er lidt søde, de der piger? Nej. Jeg taler bare med dem. Nej. Lige ryg. For eksempel, nu er jeg mest interesseret i erhvervsuddannelse, på grund af, jeg synes, det er et fedt fag at komme ind i, og jeg har ikke rigtig lyst til alle de lektier der, og alt det pres, så jeg vil hellere bare tage den stille og roligt, og så bare tage en uddannelse, som jeg bliver glad for. Nej, de har udsolgt. Ej. Det giver fandme ikke 100 kroner for en liter olie. Det er no way. Hej.
38 kroner skal være. Yes. Når jeg er ude og køre knallert, så føler jeg mig fri, og ja, jeg føler bare, at jeg kan lege på vejen og køre sammen med vennerne og have det rigtig hyggeligt. Og ja, fællesskabet med gutterne, det betyder rigtig meget. Jeg ville ikke rigtig have så meget at give mig til, hvis jeg ikke havde dem. Og jeg ville nok bare sidde derhjemme på mit værelse og spille computer, som jeg har gjort før. Det var også fint nok, men det var slet ikke det samme som at være sammen med dem og køre knallert og køre nogle fede ture til hænge og så videre. Det er meget bedre. Det er godt, folk. Er vi klar? Fise! Kommer ikke til at gå godt det her. Nej! Skal vi slå 10 nu, eller hvad? Fuck! Det er det, jeg hader ved banen. Jeg siger dig bare, altså jeg ender med at... Ja. Jeg gider ikke mere. 35. Okay, det var bare ikke engang. Helvede! Var ikke engang sidst? Men du har Gustav. Gustav, hvem var sidst? Mine forældre, de synes, at det sådan larmer og for dyrt at køre knald og sådan. De vil nok hellere have at cykle rundt, men det gider jeg ikke. Motor, det synes jeg er sådan fedt. Den måde, hvor mange små ting, der skal til for, at det hænger sammen. Og sådan. Fodbold, det ser jeg bare som løber- og sparkbold. Så er jeg ikke rigtig med i det. Hvor det her er mange bitte små ting, der skal hænge sammen for at få det til at fungere og sådan noget. Det synes jeg er meget spændende også. Altså, nu regner jeg med at komme igennem min uddannelse som VVS, og så arbejde med det, og måske videreuddannelsen som noget højere inden for det emne, eller hvad man kalder det. Og så er min drøm sådan lidt at få sådan en lille hus lidt uden for Kjellerup med en stor lade, garageagtig noget, hvor man så kan være.